Velkommen til Københavns Professionshøjskole. Både til jer, som kommer fra eksamener eller ferie, men særligt til jer, som er nye på KP. Velkommen til jer alle sammen. Lige i øjeblikket så er der fantastisk meget opmærksomhed ude i vores omverden på, hvordan sundhedsvæsenet bliver bedre, skolen får ro til at blive det samme, men også hvordan dagtilbuddet, børnenes årti bliver realiseret. Og det betyder, at pædagoger, sygeplejerske, læger og alle mulige andre af de uddannelser, man kan tage her, i den grad er i fokus i samfundet. Så I laver noget, vi laver noget med jer, hvor der i den grad er mulighed for at gøre en forskel. Engager dig på Københavns Professionshøjskole, både i de faglige fællesskaber, hvor der er forventninger, og man skal gøre en indsats, men også i de sociale fællesskaber, hvor I skal have det rart sammen og lære hinanden at kende på andre måder. I de studiepolitiske fællesskaber med studenterrådene. Tag fat i hinanden. Engager dig i Klimaklubben. Lav nye typer af fester. Debatarrangementer. Kom til KP Højskole. KP, det er dit nu. Velkommen.